Tobi. Hej, vi er ude på en parkour, ligesom i Minecraft. Ja, det er rigtigt. Vi bor gudskelov tæt på en parkourbane, som vi skal ud og teste af. Og så vil vi lave det i Minecraft også. Så Tobi han viser anden, så løber jeg med. Ja. Og her der er nok rimelig, det er sådan en, man hopper op og rundt. Åh, lad os lige se, om jeg kan. Samme mand. Og Tristan har løbet forvejen. Skal hoppes? Skal du ikke hoppe? Kom nu. Bare løb. Løb til og så hoppe samtidig. Kom nu. Sådan. Tak for det. Så vi lige vist rundt på den. Lad os gå ud og se om vi kan finde noget mere. Hej. Og vi fortsætter her. Nu har drengene bestemt, at vi skal lege parkour fange. Og det er mig, der er. Okay. Ja, du så det først, da det var for sent. Ah, du så det, Tobi. Han har offroad. Og cool. Men du er taget. Nej, du er ikke. Taget! Ha, du snyder! Nej, men... nu.